skynd jer ned og subscribe. I dag skal vi være pirater inde i Roblox, og jeg glæder mig sindssygt meget til det her. Okay, velkommen til Pirat Story. Ja tak, jo tak skal du have, Captain, eller Captain Party. Tusind tak. Okay, det der var en lille smule mærkeligt. Lad os komme på et af skibene. Okay, vi skal skynde os på et af skibene. Vi hopper på her. Vi skynder os. Go, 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 go. Okay, kommer der flere med mig? Der kommer flere med mig. Super. Ej, se ham der. Okay, vi er max klar til det her. Target practice time. Okay, så vi skal øve os, eller hvad? Eller skal han øve sig? Men hvad? Har han tænkt sig at skyde med kanoner? Du skal ikke skyde... Hvad? Du skal ikke skyde med kanoner? Hvad? Hvad laver han? Åh nej. Hvorfor bliver der skudt med kanoner derovre? Okay, det her, det er fuldstændig sindssygt. Det er jo fuldstændig crazy days, det der sker her. Okay, vi er nu inde i selve storyen. Det her, det bliver sindssygt sjovt, tror jeg. Oh my god. Okay, vi er ude at sejle. Stille og roligt. Det er en stille aften, eller nat, eller whatever. Okay, der er sindssygt mange penge rundt på skibet. Kunne det være, man skulle samle dem? Skulle vi samle de der penge? Måske. Mermaidia. Okay, det var hende, vi så snakke før. Hun siger, oh, hej, mateys. Oh, hej, Mermaidia. Hej med dig. Hvad med, jeg kunne godt tænke sig at være en rigtig pirat? Det kunne jeg godt. Jeg vil rigtig gerne være pirat. Ja, lige præcis. Jeg vil rigtig gerne være en rigtig pirat. Oh my god. Lad os nu lige samle nogle af de her penge her. Det ville være helt fantastisk. Yes. Det ville det virkelig. Lad mig være en pirat. Hvis du gerne vil være en pirat, er du nødt til at tale ligesom en pirat. Okay, jeg kan godt tale ligesom en pirat. Kan du sige noget, en pirat godt kan lide? Og Princess Adine siger bare, that she blows, hvad? Oh my god. Og det lyder åbenbart perfekt. Okay, fint nok. Altså, synes I også, jeg er god til at lave stemmer? Så skriv lige ned i kommentarfeltet, fordi jeg synes selv, at det var en mega, mega god stemme til Mermaidia, jeg lige fik skabt der. Det synes jeg godt nok, det var. Tag noget fra jeres, eller fra fashion closetet, og kom tilbage til mig. Okay, så vi skal have noget flot pirattøj på her. Okay, og jeg tror faktisk, vi tager bare det her. Vi skal have blå. Ja, okay. Altså, jeg ved ikke helt. Okay, det ser fint nok ud. Det er helt fint. Eller skal vi have noget andet? Skal vi vælge noget andet? Skal vi have pink? Nej. Ej, det er dumt. Hvorfor tager jeg pink? Okay, men da vi tager guld. Vi tager guldfarve i piratkostymen. Det er også sejt. Det kan noget. Nu er I klar til at møde jeres kaptajn. Oj, crew. I alle sammen lyder fantastisk. Men hvis du gerne vil være en pirat, er du nødt til at danse som en pirat. Okay, jeg kan godt danse som en pirat. Det kan jeg altså godt. Så skal vi gå over til trampolinen og vise vores dansemoves. Okay, jeg har mega mange dansemoves. Eller jeg vil i hvert fald gerne have penge her. Okay, vi skal bare flyve op og ned. Skaff alle pengene, vi overhovedet kan. There we go. Okay, kom nu, penge. Bare masser af penge til mig. Okay, vi fik næsten med. Jeg giver jeres dancing moves 11 ud af 10. Eller det var Princess Adin. Okay, vi er officielt partypirater. Okay, vi er altså bare partypirater. Og det betyder altså også, at vi er ikke rigtige pirater. Vi skal ikke rende rundt og røve alt muligt ud på verdenshaven. Det tror jeg ikke, vi skal. Partypirater kan godt lide at have det sjovt ude i solen. Hvem er klar til at have en tur i vandet? Jeg er klar. Vent. Jeg ved ikke, hvordan man svømmer. Åh, nej, okay, se, det er et problem. Hvorfor ved jeg ikke, hvordan man svømmer? Okay, godt nok. Det kan Princess Adine heller ikke. Hun kan heller ikke svømme. Hvorfor er det også, at vi er kommet til det her, når der ingen af os skal svømme? Det er måske også lidt dumt. Okay, så jeg tror måske, vi beslutter os for at spille beachball i stedet for. Det er måske også lidt mere hyggeligt, end at svømme en tur, når man ikke kan svømme, ikke også? For vi er svær. For svær til beachball. Var det ikke beachball, vi skulle spille? Okay, vi har plastic beach shovels. Okay, det vil så sige, plastik skovle. Det er, hvad vi skal have. Here be a sandy beach. Altså, her er der en sandstrand. Okay, jeg føler ikke, det her det er en sandstrand. Jeg føler med, det er sten. Men okay, fair nok. Lad os lige hoppe herud. Det her, det er lidt risky parkour, hva'? Okay, vi skal kravle op i en palme, og så tror jeg, vi skal hoppe op til sandstranden her. Og herfra skal vi så lige grave. Okay, vi skal grave ned. Grav. Kom så, Shadys. Så graver vi. Vi graver løs. Great digging, Shadys. Tusind tak. Jeg synes også virkelig, jeg er god til at grave. Det synes jeg godt nok, jeg er. Okay, hvor meget skal vi lige grave? Hold da op. Nu bygger vi et sandslot. I har lavet det bedste sandslot nogensinde. Tusind tak skal du have. Nu skal vi altså ind og udforske sandslottet. Ja tak. Lad os komme afsted. Ind og udforske sandslottet. Hvordan udforsker... Okay, det gør vi herovre fra. Okay, der er sindssygt mange penge her. Det her, det er hvad jeg har at udforske. Jeg har sindssygt meget guld og mønter og alt muligt andet, jeg skal udforske. Og jeg skal udforske det ved at samle det op og putte det ned i min lomme. Det er rigtig vigtigt. Fordi jeg skal bruge de mønter. Vi har næsten skaffet 100 mønter. Det er altså også virkelig, virkelig mange. Sådan der! 94 mønter. Det er altså heller ikke helt dumt. Det er ret meget, faktisk. Er der noget i kælderen, eller hvad?
Er det et skib, der er længere ude? Åh nej! Kaptajn Mini er på vej. Åh nej. Kaptajn Mini er på vej. Og jeg tror, at i og med, at han hedder Kaptajn Mini, hvilket betyder kaptajn ikke særlig sød, så tror jeg måske ikke, han er særlig sød. Det tror jeg ikke, han er. Vel, hvis det her ikke er det her ikke partypiraterne, og jeg bygger det bedste sandslot nogensinde, I kan tro nej. Jeg ved, hvordan man bygger et sandslot, der er meget bedre end jeres. Det vil vi gerne se. Fyr kanoner! Hvad? Okay, de skal ikke fyre kanoner. Jeg beskytter mod dig, Kaptajn Mini. Åh nej. Han har lige smadret hele vores sandslot. Det vi har brugt så lang tid på at bygge. Hvad er det, han laver? Stop! Du skal ikke fyre kanoner efter os. Nej! Oh my god. Dit sandslot er nu flat. Hahaha. Du skal overhovedet ikke grine os. Og Kaptajn Pony siger bare, det var altså ikke særlig fedt at gøre mod vores piratsandslot. I er ikke rigtige pirater. I er nogle tabere. Vi er ikke nogen tabere. Nu må du lige stoppe, Kaptajn Mini. Og jeres tøj ser forfærdeligt ud. Har du set dit eget, hva'? Og jeres skovle er lavet af plastik. Ja, og hvad så, prøv at det er gode skovle, det her, det virker. Og vi, så siger vi danser dårligt. Okay, jeg vil lige sige, at jeg danser altså ret godt. Det vil jeg altså lige fortælle jer. Det gør jeg. Og nu tager de ud for at finde en masse skatte og sådan noget. Og vi skal bare være her på skibet og kede os. Ej, eller ikke her på skibet. Vi skal være her på landet. Kaptajn Party, er du okay? Måske har Kaptajn Mini ret i, hvad han sagde. Jeg har forrådet jer alle. Jeg er en dårlig kaptajn. Det må I virkelig undskylde. Du er overhovedet ikke en dårlig kaptajn, Kaptajn Party. Det er du altså ikke. Du er den bedste kaptajn nogensinde. Og det her, det er det bedste crew. Jeg er helt enig, Mermedia. Vi skal nok finde skatten først, før Kaptajn Mini gør det. Lige præcis, Mermedia. Nu skal vi til at tage sammen. Vi skal ud og finde skatten, før Kaptajn Mini. Jeg havde engang et skattekort, men jeg mistede det desværre på skibet. Partypirater, tilbage til skibet. Vi skal finde skattekortet. Okay, det er en aftale, Mermedia. Jeg er allerede på vej tilbage til skibet. Vi skal ud og finde skattekortet. Go. Der skal parkures her. Vi skal parkure. Og op på skibet. Der vi er tilbage. Okay. Så skal vi finde skattekort. Skattekort, hvor er det? Hvor er vores skattekort? Se, nu skal vi lede godt og grundigt, ikke? Det er heroppe. Vi har fundet skattekortet. There we go. Se på skattekortet. Der er mere end et X. Hvor burde vi kigge efter skatten henne? Okay, hvor burde man kigge? Jeg tror, vi går efter Emerald Isle. Okay, og hende anden vil gerne på Ruby Ridge. Okay, fair nok. Jeg kunne godt tænke mig Emerald Isle. Men det kan godt være, Ruby Ridge er det rigtige. Okay, det er fint nok. Ruby Ridge, det er nok det rigtige, fordi hun virker, som om hun har spillet det før. Princess Adin. I skal nu efter det store X for at finde skatten. Jo tak. Okay, vi skal overfinde skatten nu. Men vi skal lige have guldet med først. Vi er nemlig pirater. Vi er nødt til at tjene masser af guld, når der er vi ude. Og nu er der nogle sten, der bevæger sig frem og tilbage. Så vi kan hoppe på for at få guld. Okay. Genialt. Vi skal bare lige tage den anden række også. Det her er en død ende. Hvordan kan vi komme forbi? Det er jo ikke en død ende. Der er noget derinde jo. Vent! Der er nogen anden. Vent lige lidt. Er det Kaptajn Minis? Nej, det er det. Det er Kaptajn Minis crew, der er det anden. Åh nej. Det er ikke godt. Vi er nødt til at løbe forbi dem. Skynd dig! Okay, vi løber. Så skal det gå stærkt, det her. Det er nødt til at gå rigtig stærkt. Løb! Okay, fint. Hvis hun bare lige tager deres opmærksomhed, ikke? Så samler jeg guld. Jeg samler guld. Jeg skal bruge guldet. Go. Stop med at løbe efter mig. Sådan der. Okay, vi er forbi dem. Okay, så har vi ud til siden. Samler guld op. Go. Okay, vi skal bare have guldet. Der. Jeg ved godt, vi mister sindssygt meget liv på det her. Nej, vi faldt ned! Nej. Okay, det går ikke godt, det her. Mere guld. Lad mig få det hele. Vi skal bare have guldet. Alt guldet. Sådan der. Okay, vi har kun 66 liv tilbage, men vi behøver heller ikke mere, vel? Hvordan kommer vi op? Skal man kravle op i palmen her? Det tror jeg, man skal. Op i palmen. Og vi er over ved det røde X. Ja, tak. 3, 2, 1. Vi er kommet over til det røde X. Og skatten burde gerne være tæt på. Okay. Det er perfekt der. Det er perfekt, hvis vi kan finde skatten.
Men der er ingen steder at bygge, eller ikke at bygge, at grave, fordi at der er kun solid sten over det hele. Se! Der er et skib langt væk! Åh nej, det er kaptajn Mini igen! Er det ikke det? Okay, har vi brug for mere liv? Har vi brug for mere liv? Kan vi, double life? Okay, det koster også meget. Det koster virkelig meget. Har jeg virkelig lyst til at betale det? Det tror jeg vist nok lige ikke, jeg har. Der er ingen skat her, og nu er det tid til at spille mit favoritspil. Det hedder... regnende kanonkugler. Åh nej, okay, de har tænkt sig at kaste kanonkugler efter os, eller skyde kanonkugler efter os, og vi skal undgå dem. Ja, okay. Stop. Vi skal ikke spille regnende kanonkugler alligevel. Det har jeg ikke lyst til. Jeg gider ikke spille regnende kanonkugler. Lad være med det. Okay, vi skal bare løbe rundt i cirkler. Rundt i cirkler, fordi vi skal ikke blive ramt af nogen af de der kanonkugler. Okay. De har kommet til at blaste en af capsene åbne. Perfekt. Vi kan løbe ind. Løbe ind i hver vores. Okay, der er sand over det hele. Måske er skatten her alligevel. Jeg har fundet en skat. Jeg fandt skatten. Oh my god. Hvad? Det var første sted, jeg græd. Det er vores skat nu. Og vi vil aldrig give den til dig, kaptajn Mini. Lige præcis, vi giver den aldrig nogensinde til dig. I hele vores liv. Ved I, hvad jeg gjorde, mens I gravede? Nej, det ved vi ikke, kaptajn Mini, fordi du sagde ikke til os, du skød vel kanonkugler. Du pillede næs med din store krog, eller din store klo, gjorde du ikke det? Det tror jeg også. Nej, jeg har bundet jeres kaptajn fast på skibet her, og jeg har fanget Mermania. Hvad er det, du laver, kaptajn Mini? Du skal ikke gøre sådan nogle ting. Hvad du laver? Så vil vi kæmpe for kaptajn, eller for Mermania. Lad os skynde os over at redde partypiraterne. Okay, vi skynder os. Go, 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 go. Okay, jeg er så meget med dig, prinsesse din. Vi skal afsted nu. Vi løber. Skal vi... Åh, oh, der er flere. Er det folk, der har været gravet inden det her? I faldt lige i min fælde. Okay, så der er mennesker her. Åh oh, nej, det er ikke godt det her. Det er virkelig ikke godt. Okay, det er ikke godt det her. Det er virkelig godt. Og hvorfor er de alle sammen efter mig? Og hvorfor er der kanonkugler alle steder? Ikke godt, ikke godt, ikke godt. Åh oh, nej, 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 nej. Okay, altså skal vi bare løbe for dem? Det tror jeg, vi skal. Jeg synker jeres hele ø, hvis det er det sidste, jeg gør. Okay. Oh my god, han bliver ved med at skyde kanonkugler efter os. Prøv at kaptajn Mini, du får os ikke. Du kommer ikke til at få os slået ihjel. Åh oh, nej, okay, hæng. Gjorde det faktisk det der? Nej, okay, okay, okay. Vi overlevede det. Men på et hængende hår. Han står i vejen. Plastikskåle slår faktisk virkelig hårdt. Yep. Det gør de. Men I er intet match for mit crew. Nu kommer der flere. Flere vagter. Okay, så vi skal undgå dem. Og så skal vi over og slå med plastikskålen for at slå dem ihjel. Okay. Men det er svært at slå en ihjel med en plastikskål. Det må jeg indrømme. Okay, så vi undgår bare alt det her. Det er sindssygt tæt det her. Hvorfor skal vi undgå alt det her? Det er jo mega, mega spændende. Kan vi lige klare det her? Åh, han rammer mig. Gør han ikke? Men det gør han ikke. Åh. Oh. Hvorfor bliver de ikke ramt af kanonkuglene? De står lige inde i skudzonen. Kom nu her. Synk vores skib. Synk skibet nu. Der, okay, vi er ude. Og nu forsvinder land. Ja, tak. Oh my god, og de er alle sammen druknet. Perfekt. Så skal vi bare afsted nu. Vi skal ud til kaptajnen. Og slå mig ihjel med en plastikskål. Go, go, go. Oh my god, vi slår hårdt. Vi slår dem virkelig hårdt. Jeg ved, hvor mange han sender efter os nu. Okay, det kan umuligt være godt, det her. Det kan umuligt være godt. Der kommer nok sindssygt mange. Okay, attack again. Okay, der kommer mega mange. Hvad sker der? Okay, der er 6 af hans crew, der er efter os lige nu. Det er mange. Men det er ikke for mange til os. Og hvordan har de så mange kanonkugler? Helt seriøst. Hvem gemmer så mange kanonkugler på deres skib? Det er jo helt sindssygt. Det er jo helt sindssygt, det her. Oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god. Vi løber bare. Vi kan gøre andet end at løbe. Der bliver bare sgu kanonkugler over det hele. Han synker øen. Det kan han ikke. Yes. Vi er reddet. Ja tak. 46 liv tilbage kun. Det er ikke meget. Men det burde være rigeligt. For at vi kan overleve det her. Vi hopper bare derude ud. Slå kaptajn Mini. Så er det nu du får tæsk. Nej, han er næsten død. Se det, kaptajn Party. Han slupper fri. Hvad? Har han slet ikke været fanget? Jamen undskyld, jeg er for sent herovre. Jeg var lige færd med at være fanget over på mit eget skib.
Du kommer lige i tide til at se hele dit crew gå ned. Og jeg kommer til at grine, mens du græder som en lille baby. Jeg kan stoppe dig med min trampolin, siger Kaptajn Pavli. Prøver du at dræbe mig med at grine, hva'? Fyr kanonen! Der kommer en kanon! Hvad? Oh my god! Kaptajn Pavli, du er genial! Du er genial! Du brugte trampolinen til at skyde skud tilbage! Oh my god! Nu synker mit skib! Nej! Du kommer til at betale for det her! Vi kommer ikke til at betale noget som helst, kan jeg godt fortælle dig, Kaptajn Mini. Det gør vi ikke. Mini-crew! Kast Mermaidia over bord! Haha! Mermaidia! Nej! Hun bliver kastet over! Oh nej, vi redder hende. Vi skal nok redde hende. Vi er nødt til det. Vi kan godt nå det. Nej, slutter den så dårligt her? Nej, hun kan svømme! Det er rigtigt, hun kan godt svømme! De har kastet hende over bord, der godt kan svømme! Oh my god! Hun er en havfru! Nå, det er derfor, hun hedder Mermaid! Selvfølgelig! Hun har været en havfru hele tiden! Oh my god! De har kastet en havfru over bord! Åh, det var dumt! Partypiraten har vundet pirat-storyen her! Tillykke! Tusind tak! Og han åbner kisten op, for at vi kan... Wow! Hvad? For at vi kan fejre det! Prøv at se, hvor meget guld der er! Lad mig samle guld op! Let's go! Lad mig få alt det her guld! Jeg skal bare have meget. Der er sindssygt meget guld, vi skal samle op her jo. Vi er rige! Det er vi i hvert fald. Vi er stinkende rige. Vi skal bare have alt det her guld. Let's go! Jeg må bare få det hele. Det kan ikke gå galt det her. Det er perfekt. Der er masser af guld til mig. Der er vist også et pirat pet island et sted, siger de. Altså et sted, hvor det er pirat kæledyr, der er. Det kan jeg også godt finde egentlig. Okay, så for at fejre det hele, så skal vi over til piratpetsene. Og så skal vi have vores eget pirat kæledyr. Det glæder jeg mig allerede til. Et pirat pet. Ja, tak. Og han står bare her og danser. Kære pirat, Pet Islandet. Ja, tak. Lad os komme ud. De har en gave til mig, siger de, fordi at jeg har reddet med media, og jeg har padlet i skibet. Oh my god, jeg skal bare følge efter. Det er dumt det der. Hvorfor gør jeg det? Hvor er den hemmelige indgang? De siger, der skulle være en indgang. Der, fandt den. Okay, let's go. Hemmelig indgang. Velkommen til den Secret Pool Pirate Island. Er der en pool? En pet pool? Og hvis vi hopper i der, så har vi en chance for at få en af de her pets. Okay, jeg vil gerne have en af petsene. Let's go. Lad os hoppe op her. Spring i! Woo! Hvilket piratpet får jeg? Piratpet, piratpet! Hvilket pet kommer du til at få? Jeg får en fisk! Hvad? Oh my god, en bubbly goldfish. Ja, tak. Men der er flere pet pools. Der er også de her over, men de koster sindssygt meget jo. Det kan jeg ikke. Okay, skal vi lige bruge 200 Robux? Fordi det virker som om, man ikke kan komme videre. Vi kan godt se, om der er mere til storyen, hvis det er, man køber noget eller de der pets. Vi køber det her pet. Go! Piratpet, piratpet! Hvilket et vil du komme til at få? Lad os se. Vi får en kat. Okay. Cool luck. En spooky cat. Jamen, okay. Og den siger bare, at vi kan hoppe ind i flere. Okay. Lige bare, det var spild af penge, det der. Virkelig spild af penge. Men vi fik spooky... Eller hvad den hed? Ja, spooky petet. Det er ret nuttet. Det har vi bare siddet på skulderen nu. Mega cool. Okay, men jeg går ud fra, at det var faktisk alt for den her video. Hvis du nåede videoen her, så kan du også smide kæmpe like og subscribe til min kanal. Det vil blive mega, mega glad for. Og skriv det i kommentarfeltet, om du gerne vil have flere stories. Fordi det er mega, mega spændende at lave. Og jeg synes simpelthen, det er det sjoveste at optage. Så gå ned og skriv det i kommentarfeltet. Og ellers er der ikke så meget at sige, inden vi ses bare i disse videoer sammen. Hej!